Sex Pistols, eller sådan startede Sex Pistols faktisk slet ikke. Hele den her movement med The Sex Pistols startede faktisk med et band, der hed The Strand. The Strand, det var et band, der prøvede at bryde igennem med den her form for rock and roll og anderledes musik, men brød slet ikke igennem. Deres manager hed McLaren. Men McLaren, han var faktisk meget mere indflydelse end bare som en normal manager. McLaren, han havde en lille butik, hvor han solgte rock and roll tøj, og du ved, den der form for teddy boys, der dengang rasede over hele England. McLaren, han sammensatte et band med de gamle mennesker fra The Strand, som kunne finde ud af faktisk bare at spille en smule form for musik. Han samlede bassisten, guitaristen, trommeslageren, som stadig var med, da de udgav albummet. De manglede dog stadig en forsanger. Så McLaren, han gik rundt i sin butik, fandt ham, der stod ved jukeboxen og var med til at jamme og lå som han sang med. Og det blev så til Johnny Rotten. Johnny Rotten som forsanger af Sex Pistols. Sex Pistols stammer fra navnet på hans shop. McLarens shop, hvor han solgte lidt af tøj, hed i starten noget helt andet. Men imens han i løbet af 70'erne ændrede navnet til Sex. Og derfor kommer navnet Sex Pistols. Sex Pistols var med til at skabe en form for bevægelse, og det var hele McLarens idé fra starten af, at de skulle skabe en form for revolution, hvor at man skulle vise, at man ikke var tilfreds med det hele, og faktisk lave et form for revolutionært musisk kompagni, hvis det giver mening. Ja. Den her, hele den bevægelse var det her imod at ødelægge, og ikke på den måde destruere noget, men måske sige det, der ikke var perfekt. I den forbindelse laver de sangen God Save the Queen. Sangen skabte intet mindre end en revolution. Alle rasede over denne form for musik, der ikke mindre end kun kritiserede hele kongeriget, men kritiserede alt, hvad det indebar, og hele samfundet, og folk var rasende. Men selv tv'et og musikanmeldere prøvede at holde igen for at ikke være med på noderne og støtte op om Sex Pistols og deres gallerier. Ikke instrumenter blev de mere eller senere mere og mere berømte for deres eneste album nogensinde, der hedder Nevermind the Bollocks. Selvom Nevermind the Bollocks var det eneste album nogensinde lavet, ud over en masse opfølgende albums, så var det det mest kendte, og faktisk ikke det mest solgte i rock and roll kultur nogensinde. Da medierne kunne ikke længere undgå The Sex Pistols, og derfor var de nødt til at hive dem ind. På en af deres mange tv-interviews, der vælger de at bryde det hele og bande på national tv for første gang. De bruger andet ord som fuck og satan og andre dejlige engelske udtryk. Men intet mindre, fucket gjorde det hele, og det skabte selvfølgelig endnu mere ravage, som var McLarens plan helt fra start. Derudover så vælger deres bassist ikke at forlade, men bliver tvunget ud af bandet, fordi han har for høje ambitioner omkring, hvad de skal lave og hvad de skal stå for. Derfor smider McLaren deres elskede bassist ud af bandet. Dette medfører til, at de får en ny bassist. Det er en af Johnny Rottens mange søde venner, som for det første ikke kan spille bas, og de prøver at lave nummer med ham, men det bliver aldrig sådan noget, og derfor er Nevermind the Bollocks stadig det eneste album, de nogensinde rigtig har lavet fra starten. Det her ender så ud i, at de tager på Europa-turné og USA-turné, fordi folk skriver på The Sex Pistols, som de kun har lavet det ene album. Det ender så ud i, at de i 1978 ender i San Francisco og giver deres sidste koncert. Dette bliver så det sidste koncert nogensinde, ud over alle reunion-koncerter, der senere hen forløber. Men det skal vi helt op i 90'erne, før vi er ude og snakke om Sex Pistols mange reunion-koncerter og deres mange reunion-CD'er, som stadig bare er genindspillinger af Nevermind the Bollocks. San Francisco bliver selvfølgelig deres sidste koncert, hvor at Johnny Rotten står på hele scenen, efter de har spillet et dejligt covernummer. Dette ender med, at han siger, "Ever get the feeling you've been cheated?" Og dette er selvfølgelig den sidste udtalelse, vi har fra Sex Pistols, mens de stadig var det samme band. I sangen bliver der brugt instrumenterne bas, guitar, trommer og sang. Sex Pistols bruger nytte af en forstærker, hvor der er brugt distortion. Dette giver guitarlyden en grim og voldsom lyd. Lyden i sangen er live-lyd. Dette kan man for eksempel høre på lyden af vokalen, hvor man kan høre, at kvaliteten er vrænget. Udtrykket i nummeret er aggressivt og provokerende. Teksten beskriver på en ironisk og provokerende måde, hvordan Sex Pistols hylder og elsker dronningen af England.
Sangen blev udgivet i forbindelse med dronningens 25-års jubilæum og skabte stor opmærksomhed. Musikken er aggressiv og voldsom, og det samme med teksten, så man kan klart sammenligne teksten med musikken. Ligesom i mange andre rocknumre, hvor riffet er hooket i sangen, er dette også tilfældet. Hooket starter 12 sekunder inde i sangen efter en kort guitar-intro. I modsætning til mange andre sange, hvor omkvædet er hooket, er det i denne sang versene, der er hooket. I versene bliver der nemlig brugt rim og pauser, der er meget iørefaldende og får en til at huske det. Der er kun brugt nytte af én gimmick i sangen. Det er der helt i starten, hvor man kan høre en mand råbe Sex Pistols. Rimstillingen er næsten forskellig i hvert vers. I første vers er rimstillingen AABB, i andet vers er den AABC, og i tredje vers er den ABCD. Sådan fortsætter forskellighederne ned gennem hele sangen. Sangen går fra tonika til subdominant til dominant parallel til subdominant. The song God Save the Queen was made to rebelling against the British monarchy. The song came out in 1977, which also was the year that the Queen had her 25th anniversary. God Save the Queen, she ain't no human being, is one of the lines in the song. That's really provocative, not only to the Queen but also to the whole nation. Later the lead singer Jenny Rossen actually got beat up because of the song. The song was originally called No Future, probably because they say no future like 18 times. But they changed the name to God Save the Queen, to provoke as much as possible. The language in the text is informal, which you can hear many different places in the text. The text is written as if a person is talking directly to the reader. Shortenings of words like ain't, cause and don't is used all over the text, and that makes you feel like they're actually talking directly to you. The text has metaphors in it. For example, in verse 5, it says, "'Cause tourists are money." And in verse 7, it says, "We're the flowers in the dustbin, we're the poison in your human machine." The song has 11 verses and 45 lines.